Hej, jeg hedder Niels Becker. Jeg er 34 år gammel. Jeg driver et autoværksted, der hedder Pro Auto. Det ligger i True ved Aarhus, hvor vi til daglig servicerer alverdens bilmærker. Alt fra Skoda til Bugatti Veyron osv. Vi er klar til det hele. Udover at drive autoværksted, så sælger vi også biler udefra. Det er typisk ganske almindelige familiebiler, og så har jeg også en stor forkærlighed for de lidt mere specielle biler. Og jeg sidder lige læner mig op af. Den her, det er en Audi RS3. Dem er der ikke ret mange af i Danmark. Der er den her, og så ved politiet også herinde i Nordjylland. Men ellers så tror jeg egentlig ikke, der er flere herhjemme. Pro Auto er også en online forretning. Den hedder proauto.dk. Har selv ved autoreservedele og så videre til konkurrencedygtige priser, hvor vi leverer fra dag til dag på landsbasis. Vi vil prøve på at lave noget, hvor I kan følge med her på Facebook, hvor vi laver nogle forskellige videoer, en del opdateringer og så videre, hvor I ligesom kan følge med i, hvad der foregår i den her virksomhed. Jeg har i mange år lavet alle mulige andre ting ved siden af, at jeg har haft Pro Auto, som der hidtil egentlig bare har været en ren online forretning. Så åbner vi autoværkstedet op forsigtigt her i 2014, og her i 2015 skal den have fuld gas med autoværksted, med online salg af reservedele, og så skal vi også hente biler i Tyskland. Det vil komme en række videoer omkring, hvor vi henter de her biler i Tyskland, hvor I kan se, det er lidt mere specielle og lidt mere sjove biler. Så det bliver nok sjovt at følge med.